efter den nervepirrende kamp, hvor vi snakker lidt om, at det var næsten meget værre at stå. Ja, og det gjorde... Hold kæft, drengene, de har givet alt, hvad de havde, og... Og nu står vi her med pokalen, og hvilken fantastisk weekend, det har lavet for os, og... Ej, helt faktisk alt muligt respekt til drengene, de har virkelig, virkelig kæmpet alt, hvad de kunne. Så det, du egentlig siger, det er, at du skal altså være på en, for ellers så får man dårlig mave og alt muligt andet. Ja, det er meget... Ja, det er hårdt, meget hårdt, men fantastisk slutning. Du er blevet godt... Hænge her. Altså, sidste år, der glippede, og det var så tæt på, ja. I år, der var den der. Jeg ved godt, der er skiftet ud, men... Det må altså betyde noget for jer, som har været med de her gange her. Ej, hey, vel, jeg har været med i rigtig mange år. Det har altid været lige ved næsten også, men i år... Hold kæft, hvor er det bare... Et kado til gutterne og klubben og alle de her fede, vanvittige kulisser, alle de mennesker, der kommer og bakker os op. Det er helt fantastisk. Vi får en fantastisk... Det er, kan jeg godt kan tænke mig på. Videre i turneringen her, I har fået ordentlig ballast med her. Det, jeg tænker, at det er noget, I kan bruge til noget. Ja, hey, vel, vi har haft en rigtig hård januar måned specielt her. Efter vi taber to kampe mellem Jule og Løber til Aalborg, har vi haft en rigtig svær periode. Men hold kæft, det her, det kan give os virkelig meget af. Og det er så om, at alt, hvad der er sket tidligere januar, det er glemt nu, for det bliver det fedeste aften i lang tid. Hvis vi går lidt tilbage til kampen i dag. Rungsted havde rigtig godt fat i de to første perioder. Hvornår troede du, den her den var sikker? Da der stod, da vi scorede et tomt mål i tid, så tænkte jeg, nu kan det ikke gå galt, men... Altså, hvis vi skal se over at tage... Ja, det er de har fuldstændig styr på os i to perioder, men... Vi får det første mål, som er så ekstremt vigtigt, og... Det satte måske også lidt en dæmmer for Rungsted, for jeg synes, vores spil det blev bedre. Vi virkede meget låst, meget tunge, men... Efter vi fik det første mål, synes jeg, at vi begyndte at løsne lidt op og spille lidt bedre ishockey, og ja... Nu står vi med pokalen, og det var det, det handler om. Du skal have rigtig meget til med lykke, og god bedring med ham. Vi håber snart at se dig.